hedder Lucif, og jeg vil til at starte med, så vil jeg lige have en disclaimer, der hedder, at jeg er ikke hundetræner. Jeg er ansat hos Københavnersnød, men jeg sidder bare på kontoret. Men jeg har fået lov alligevel at være med til julekalenderen, og det har jeg sammen med Barbie, så vi måske lige kan se toppen af hovedet her. Vi skal lave en kontroløvelse. Det handler simpelthen om, når alle de andre de sidder og pakker julegaver op, så kan det være svært at styre sig, fordi man vil jo gerne have sin egen julegave. Men man skal sidde på sin hundemås eller menneskemås og vente på, at det bliver ens tur til at pakke gaver op. Så, lad os kigge på det. Og Barbie, hun er meget, meget ivrig. Ej, man kan ikke se mit hoved. Kan I høre mig? Barbie, hun er meget, meget ivrig, så jeg ved ikke helt, hvordan det her det kommer til at gå. Dygtig. Til at starte med, så belønner jeg hende bare for at forholde sig god. Dygtig. Og hun har jeg ved ikke, om I kan se, hun har et skarpt blik på mine godbider. Men så tager vi en gave frem her. Dygtig. Og Barbie, hun tænker, dygtig. Hun tænker, hvorfor er det, jeg sidder her og får simpelthen så mange godbider, bare for at sidde. Dygtig. Og det er jo fordi, at den her gave, den synes Barbie måske ikke er særlig spændende. Men så kan vi jo, vi kan jo lige oppe os lidt. Vi kan tage noget Barbie synes er spændende. Et stykke hundelegetøj. Dygtig. Og igen, så belønner jeg hende bare for at dygtig og forholde sig i ro. Dygtig. Og man kan jo gøre det lidt sværere. Dygtig. Nu pev jeg lige med den, og hun reagerede ikke, så det er det, jeg belønner for. Dygtig. Dygtig. Og her der belønner jeg, når hun så snart hun kigger væk. Dygtig. Og hun kigger hen på godbidderne. Dygtig. Der kiggede hun faktisk op på mig. Så prøv noget kontrol, noget selvkontrol. Og der kan jeg også lige sige, at en af de ting, man jo kan gøre, når man har trænet det her, en af de belønninger, man kan give, når ens hund har siddet og kigget på det her stykke legetøj rigtig længe og tænkt, jeg må ikke få det, det er jo, man kan give det. Så værsgo bare. Glædelig jul.